I ekstremister snakker så meget om revolution, men det er jo slet ikke nødvendigt at bruge vold for at få magten. Vi i Danmarks Kommunistiske Parti har begge ben på jorden. Hør nu her, hvordan vi indfører socialismen stille og fredeligt. Se, først så vinder Danmarks Kommunistiske Parti en kæmpemæssig sejr i et valg til Christiansborg. Og alting peger på, at Jesper sendt med garanti kan danne en regering for de næste 4 år. Kan danne en regering for de næste 4 år. Så hygger vi os. Og Knud han tager på kongelig visit i kjole og hvidt. Margrethe hun får håndsved og bliver blæsen frit. Men Knud han lå og freder ved dig krumme noget hår. De slag vi slag, dem står vi inden for på Christiansborg. De slag vi slag, dem står vi inden for på Christiansborg. Og statsminister Jespersen han træder frem med glans. For Folketingets talerstol lyder det så. Nu skal monopolerne forbydes her til lands. For nu skal folket have foden under eget bord. For nu skal folket have foden under eget bord. Så bliver vi så stille som magte i en grav. Men så tager Hartling ordet, siger lige ud. Og indkomstretten den er sikret både for høj og lav. Det der her bliver foreslået er et grundlovsbrud. Det der her bliver foreslået er et grundlovsbrud. Der er en diskussion fra Hartling, han har ret. Så Røde Knuds regering siger op den samme nat. Og skriver grundlovsvalg ud og Knud han siger med Knud. Stem på os så gør vi Danmarks grundlov rette rød. Stem på os, så gør vi Danmarks grundlov rette rød. Imens så sidder hele det danske borgerskab med angst og bæven tydeligt i hvert et ansigtstræk. Og Mærsk må kende sluger nøglen til sit pengeskab. Og stakkels Bundy Nielsen gør i bukserne af skræk. Og stakkels Bundy Nielsen gør i bukserne af skræk. Og alle generaterne, de sidder passivt hen og kæmper kun med gråden i hver en forsvarsgren. Tænk, hvis vi bliver fyret, kan vi skrælle vand. Fordi er demokrater inderst inde hver og en. Fordi er demokrater inderst inde hver og en. Men politiet, det har travlt, for der skal holdes ro. Hvert valgsted og hvert møde skal beskyttes i alt det skal. Og højre ekstremisterne skal ikke gå og tro at de kan lave numre for så mange da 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 da. At de kan lave numre for så mange da da da. Så kommer resultatet, folket stemmer ja. Så får vi socialisme helt uden vold og tvang. Hvor er det skønt at drømme om? Jeg råber.